Vi har i mange år levet i en lineær økonomisk model. Vi udvinder nogle råstoffer, vi producerer, vi forbruger, og så smider vi noget væk, som vi så definerer som affald. Nu ser vi, at denne model er under forandring, og vi vil være os ind i en ny økonomisk model, der kaldes cirkulær økonomi. I cirkulær økonomi gælder det om at få mest mulig værdi ud af de ressourcer, vi har, og dermed skabe nye økonomiske muligheder og skabe ny økonomisk vækst. Det er der alt muligt grund til, specielt i disse år, hvor vi ser, at ressourcerne bliver mere og mere knappe, og hvor råvarepriserne stiger. Cirkulær økonomi handler i bund og grund om sund fornuft, når vi producerer, designer og forbruger og skaffer os af med det, vi ikke skal bruge længere. Der er god økonomi i at dele og få adgang til tjenester, uden at eje dem. Der er god økonomi i, at vi designer vores produkter, så de kan repareres og vedligeholdes. Og der er god økonomi i, at genbrug og genanvendelse skal være normalen, og at affald ikke længere skal være slutningen på vores forbrug, men begyndelsen. Kort sagt, der er ikke noget, der længere her affald. Cirkulær økonomi har et enormt forretningspotentiale, endda med et stigende globalt marked. Mange danske virksomheder er godt i gang, men vi skal gerne have endnu flere med.